Jeg har synes, det er mig. Nej, vi kommer simpelthen ikke med til Tenerife igen i år. Odense Sommerrevy er i gang med prøver en uge før premieren. Ja, jamen, det er en meget lang uge. En uge, der var hele sommeren, faktisk. Ja, og bagefter er der jo alle skiferierne. Og... Der er stadig mange små rettelser, der skal på plads, men revydirektør Lars Arvad har en god mavefornemmelse forud for den fjerde udgave, som allerede har solgt så godt, at der er planlagt 8 ekstra forestillinger. Vi er ikke nervøs for, om det ikke bliver godt, eller jeg er ikke nervøs for, hvordan, om vi ender med at have en revy og sådan noget, men man er selvfølgelig altid spændt på, om publikum reagerer, ligesom man forventer, og man er spændt på hele forløbet, og hvordan bliver vi anmeldt? Odense Sommerrevy består af gavede revyskuespillere, med undtagelse af Sofie Lassen-Kalke, der får sin debut som revyskuespiller på Engen i Fruens Bøge. Men hun føler sig godt taget imod af de mere erfarne. Det er jo sådan, som at komme ind i en ny klasse, hvor man sådan, enten så tør man være den, der stiller en masse spørgsmål, eller også tør man ikke. Men her der er ligesom bare sådan, jeg føler mig meget fri til at stille alle de dumme spørgsmål, og jeg får altid nogle meget søde svar tilbage, og de er klar til at hjælpe mig med altså alt, så ja. Det er det helt rigtige sted. En revy skal gerne afspejle samfundet, og politikerne får satiriske hug fra scenen. Men uvisheden om, hvornår der bliver udskrevet valg, har været en udfordring for holdet. Det har været både sjovt, men også pisseirriterende, at vi ikke har vidst, hvad vi skulle gøre med det. Men jeg synes, vi har løst det på en god måde, hvor vi egentlig har mere politik med, end vi plejer. Fordi det er vi simpelthen nødt til, fordi det er jo noget, der er i alle folks hoveder lige for tiden. Stemme så smidt hjem. Men politikerne slipper ikke for en tur i vridemaskinen. Her giver Thomas Mørkten som Morten Messerschmidt. Ja, det. Ingen ved, om statsministeren hedder Lars eller Mette efter valget, men der er andre emner, som flygtningedebatten, der bliver behandlet fra scenen. Altså, jeg tror, at vi får besøg af Inger Støjberg, for eksempel, kunne jeg lidt forestille mig. Og hun er faktisk, det er der mange, der ikke ved, men hun er faktisk lige så høj som mig, og ligner mig en lille smule. Men det glæder vi os til, at hun, kan man sige, trods alt i den her travltid, har tid til at komme forbi. Og der kommer en helvedes masse mennesker. Kan vi låne nogle af de her klapstol? Odense Sommerrevy spiller uanset, hvornår der kommer valg, og skuespillerne lægger mange timer i teltet for at være skarpe til premieren. Vi arbejder drønhårdt til sent om aftenen, og vi går i alle hjørner og øver replikker, og man tænker alle sammen, jeg når ikke at lære den her, eller det har man jo alle de der nerver, så jeg glæder mig til, at vi kan det, og det bare kører, og vi skal spille. Og uanset om man er gammel eller ny i faget, kan man godt komme i tvivl om, en joke er sjov, når man har sagt den 6-7 uger op til premieren. Så der må man ligesom huske på, vi grinede faktisk rigtig meget lige da vi startede, og når man så når op til premieren og stresser, man tænker, er det her overhovedet sjovt eller et eller andet, så prøver vi at huske tilbage på det der, sådan at vi bevarer selvtillid, når vi skal ind. Så bliver vi over 100%. Ja, tag lige forfra.